Hvidovre. Jagten på Danmarks bedste ishockeyspiller er gået ind. Heinz Ehlers er i sine første 4 kampe i den danske eliteserie blevet udsat for hård behandling af modstanderne, der bevidst kører hårdt på ham for at slå hans spil i stykker. Det gør man jo altid, altså. Det sker jo også i fodboldens verden, altså. Kan man gå lidt hårdere til dem, så bliver de lidt bange og frustreret lidt, og så kan de ikke rigtig spille. Og det er det går ud på, det er at neutralisere en spiller som Heinz Ehlers? Ja, vi skal jo neutralisere hele OB. Det er jo ikke kun Heinz. Heinz skal jo ikke gøre det selv, altså, men det er jo det, man prøver på. Ja. Jeg kan da godt forstå, at der er nogen, som går lidt ekstra til mig, ikke? Men det må man acceptere, men altså bare man holder det på ordentligt niveau, ikke? Så synes jeg, det er okay. I den første kamp, vi spiller herhjemme, der var der en dommer, som sagde til mig, inden kampen startede, at han ville godt forsøge på at hjælpe mig, hvis jeg selv holdt det mit temperament lidt nede, ikke? Og det synes det er sgu meget fair af dem at gøre det, ikke? Altså, på den måde, så holder de kampen på ordentligt niveau, og jeg hisser mig ikke op over nogle små ting, og så der. Så det passer mig fint. Selvfølgelig skal jeg ikke have særbehandling. Det forlanger jeg heller ikke, men jeg synes, det er i orden, når dommerne kigger lidt ekstra efter. Men kan du ikke have svært ved at styre dit temperament, når der bliver gjort sådan nogle, hvad skal vi sige, små svinestreger? Jo, det har jeg da også en gang imellem, men altså, det er mig selv, der skal arbejde med det. Det kan de andre ikke. Det er jo smart nok af dem at forsøge at tire mig lidt. Men det lykkedes ikke for Hvidovre at tire Heinz Ehlers i dagens kamp i Aalborg. Dertil var han simpelthen for suveræn. Og han spillede i dag sin bedste kamp for OB via 3. periode. Og her bringer netop Heinz Ehlers OB foran 5-1. Hvidovre har været en stor positiv overraskelse i denne sæson, men i dag var der tale om klasseforskel. Se bare dette OB-opspil, som Heinz Ehlers starter fra en forsvarszone via Kenneth Søderlund til Jan Jacobsen. 3 pasninger og 6 hit til hjemmeholdet. Men som sagt var Heinz Ehlers kampens store spiller. 1 mål og 5 assist, og det er netop hans målgivende pasninger, der er så eminente. Her spiller han pukken i banden og sender sin spillende træner Ivan Hansen afsted. Han kører bag om målet og sender pukken mellem benene på Hvidovres målmand til 7-1. Og samme Ivan Hansen var en anden af kampens store profiler. OB en mand i undertal. Ivan Hansen fikserer 2 Hvidovre-spillere. Thomas Englund til 8-1. OB får endnu et mål, så slutresultatet bliver 9-1. Og der har været fuldt program i elitserien i ishockey. Rødovre Frederikshavn 8-2. HK Herning 4-6. Vojens Rungsted 2-7. OB Hvidovre 9-1. Og Esbjerg Odense 7-3. Herning fører med 10 point foran OB med 9 point. HK og Vojens ligger i bunden med hver 2 point.